Nu vil jeg fortælle jer, hvordan man kan lave en aktantmodel over. Dette er en kort præsentation af aktantmodellen, hvordan den kan laves nemt og enkelt, og så man kan huske det. Det er lavet over eventyret Klods Hans. Når man laver aktantmodellen, så starter man altid med hovedpersonen, altså subjektet, den det hele drejer sig om. Det er den, der er omdrejningspunktet for historien, og det er den, som har noget, den vil opnå. Ved siden af subjektet, der har man også noget, der hedder et objekt. Det vil sige, det er det, der er målet, altså det subjektet, hovedpersonen, han ønsker at få eller opnå. Det vil sige, Klods Hans, han ønsker at blive gift med prinsessen, han ønsker at få prinsessen og det halve kongerige. På hans vej op til slottet og op til prinsessen, der rider Klods Hans på sin gedebuk, og på vejen der finder han en død krage, han finder noget pludder, eller noget mudder, kan vi også kalde det, og en gammel træsko. Han synes, det er nogle sjove ting, og dem tager han med. Det er det, der hjælper ham op til hans vej til slottet. Der er også altid noget, der er nogle modstandere i et eventyr. Og modstanderen i eventyret om Klods Hans, det er hans sure gamle far og hans meget kloge brødre. De vil ikke have, at Klods Hans skal med op til slottet og fri til prinsessen. Så de siger, at han må blive hjemme, og de gør grin med ham. Klods Hans spørger sin far, om han må få en fin hesterid op til slottet. Men det må han ikke. Men så siger Klods Hans, pyt, jeg tager bare den gamle gedebuk, og de griner af ham. Derfor er faren og de to brødre modstandere i eventyret om Klods Hans. I et eventyr er der også nogen, der skal være giver. Giveren er den, der i sidste ende sørger for, at hovedpersonen, altså subjektet Klods Hans, kan få prinsessen, som er objektet. I det her tilfælde med Klods Hans, der er det kongen og dronningen, der selvfølgelig giver deres datter bort i ægteskab. Og fordi at Klods Hans, han både kan tale for sig og har en gammel træsko med, som han vil stege sin gamle krave i, og han vil døbe eller svøbe den i en pludder. De her tre ting, de gør, at prinsessen synes, at han er sjov og han er anderledes, og derfor gerne vil gifte sig med ham. I et eventyr, og når man laver aktantmodellen, så vil modtageren af objektet altid være subjektet, altså Klods Hans. Klods Hans, han er den, der modtager sit objekt, altså Klods Hans modtager sin prinsesse. Når man laver aktantmodellen, vil den derfor se sådan her ud. Vi har Klods Hans nede for neden. Aktantmodellen vil derfor se sådan ud. Klods Hans er vores subjekt, og han ønsker at opnå målet og få prinsessen, altså objektet. Modstandere, det var hans far og de to brødre, som griner af ham. De vil ikke have, at Klods Hans får prinsessen og det halve kongerige. Så de er det, der er modstandere. Der er selvfølgelig også nogen, som hjælper ham til at komme på vejen op til prinsessen og få prinsessen. Og det var træskoen, og det var kraven, og det var mudderet. I sidste ende, så er giverne til objektet, altså vores prinsesse, det er træskoen, det er mudderet, det er kraven, og det er kongen og dronningen. Prinsessen, som er objektet, er hende, som det hele drejer sig om, fordi det er hende, Klods Hans vil have, og det er ham, som er modtager. Sådan laver man aktantmodellen, og den skal man altid lave, når man analyserer et eventyr. God fornøjelse.